Nej, der skal mere power på. Slet ikke. Lad mig. Det er fordi, den mister... Du skal kaste den ned i bordet, så. Det burde være Andreas og kasset, du skal bare så klar med Anthony til at gribe den. Så, 1, 2, 3, 4. Ja. Nu, hvad? Er du klar? Ja. Fuck, ikke lidt tæt.